Hej, vi vil lave en diskursanalyse af Danmark, som er skrevet af Gnax. Ja, og ja, den er lige her, kan vi se. Ja, vi har et nodalpunkt, som er Ja. det begreb, som ændrer sig efter, hvilken kontekst det er i, og hvilken afsender det har, og hvilke modtagere, der modtager det. Ja, så i den her sammenhæng, der vil nodalpunktet være Danmark. Danmark. Ja. Ja, og nodalpunktet kan man så sige bliver mere defineret af, at vi har nogle Ekvivalenskæder. lige præcis, som ligesom går ind og definerer nodalpunktet. Altså Danmark i den her tekst. Yes. Skal vi så gå over? Og her har vi så ekvivalenskæderne for den her tekst, Danmark. Altså ordene, der ligesom definerer, hvad den her tekst synes Danmark er. Og her... Og vi har en diskurs, som hedder ideen om det gode Danmark er mangfoldighed. Og den bliver så defineret af de her ekvivalenskæder, eller den her ekvivalenskæde. Det her, det er kæden. Og de her ord, det er kæden. Som for eksempel frisind, solidaritet, farverig, tolerance, frihed, positivitet over for et multikulturelt samfund, omsorg, integration osv. osv. Ja, nu har vi så gennemgået de her to begreber, og nu vil vi kigge på hegemoni, som ikke opstår i den her tekst, fordi at der netop er antagoni, som ligesom står her, er en konflikt mellem flere identiteter. Altså han snakker om det gamle Danmark og det nye Danmark. Og vi har et citat, der understreger det. Det her. Danmark, jeg flyver en tur. Jeg synes, du hænger gevaldigt med næbet i dit fuglebur. Og det er altså det Danmark, som han ser det nu. Og det står i kontrast til citatet her. Vi sætter spejle i solen til alle, der kæmper på skyggesiden og råber, længe leve mangfoldigheden. Det vil sige, det er det her Danmark, som han gerne vil have nu. Et Danmark, som er præget af mangfoldighed. Ja. Så der er altså antagoni i den her tekst. En konflikt imellem to identiteter. Ja. Så kan man jo lige hurtigt tilføje agens som et begreb. Og der står så fint hernede, den der handler / opfordrer til at handle. Og det er ham, hvad er Det vil sige forfatteren, eller ham, der har skrevet teksten. ham, der har skrevet teksten. Hvad hedder han? Peter A.G. I ja. think. Ja. Så det, han det er altså ham, der er agens i den her tekst. Ja. Fordi at han, fordi at det er ham, der opfordrer til at handle. Og han opfordrer folk til at ændre på måden, som vi skal opfatte Danmark på. Yes. Ja. Den her, vi skal trykke på. Så har vi begrebet modalitet, som er et begreb, der beskriver den måde, som man ser tingene på. Og det kan være ved at for eksempel bruge meget stærke ord i sine beskrivelser. Men det kommer i hvert fald til udtryk i de ord, man man vælger at bruge. Og den måde, man vælger at udtrykke sig på.
Og der er det måske meget præget af, at det er en sang, så det bliver lidt abstrakt og Lidt flyvsk, lidt men alligevel, meget billedligt. ja, men alligevel står hans budskab klart. Til trods for, at han ikke bruger nogle meget stærke ord, så ja. Ja. Mm. Yes. Ja, det var så vores diskursanalyse. Tak for i dag. Tak fordi I lyttede med. Ja, dejligt. Altid dejligt. Ses.